Det her, det er sådan, som den gennemsnitlige preussiske soldat bliver sendt i krig. Det er sådan her, menigt ser ud. Og han har jo mange af de træk, som Hoffmann også havde. Han har de fine knapper, de fine røde vodkone i formen, og så videre, og så videre. Han har også den samme pittehue på. Den er lidt mere nedskaleret, fordi det er almindeligt, vi har med at gøre. Men han har selvfølgelig det der nathueovertræk. Nathueovertrækket har i starten regimentsnummeret siddende foran, så vi kan finde ud af, hvem der er hvem. Og det er i starten skrevet med røde tal, fordi det er dejligt nemt at se. Det er ikke særlig godt, at noget er dejligt nemt at se, når man ligger i felten, så man finder ret hurtigt ud af, at grøn er måske nok en bedre farve. Og kort efter det, så finder man ud af, at det er det hele taget pænt dumt at vise fjenden, hvem det er, der ligger herovre, så ryger de helt af. Ret hurtigt når man også frem til, at pisen på hugen der jo egentlig ikke rigtig tjener noget formål, når man er i kamp, så den bliver simpelthen skruet af, og så er det bare læderhjelmen, man står godt med. Men han har altså fuld oppakning her, det vil sige mauser, geværet med bajonetten til, og den tidlige model af bajonetten. Senere hen der bliver den afløst af den såkaldte slagterkniv, den er næsten så lang, til gengæld så er den dobbelt så bred. Det er en rigtig fed plan at være med at gøre. Ingeniørtropperne, men kun den lille bitte spade der, den er brugt til at grave skyttegrave fra den engelske kanal til den schweiziske grænse. I tre lag, minimum, på hver side af fronten. Så der er saft sus med blevet født af nogle skovfulde jord. Man har været ret energisk med den der. Fældspaden kan vi faktisk være ret stolte af. Det var egentlig en dansker, der opdagede en ny uniform. Det gør man af flere grunde. Dels fordi det der med bling-bling, det har jo vist sig lidt at være en klam fidus. Man er lidt for synlig. Men også fordi den er meget dyr at producere. Alle de her messeknapper og røde bånd og så ting og sager, det koster jo en bondegård. Så i 1915, der kommer en væsentlig nedtonet uniform. Der er de træknapper, de er gemt væk derinde bagved. Alle de røde bånd er væk. Der er ikke så meget bling-bling her. Det eneste, der egentlig er tilbage, skulderklapperne, og dem skal han selvfølgelig have, så vi kan se, hvem han er. Håndgranaten er et våben, som man har kendt i mange, mange år. Man har dem helt tilbage i 1600-tallet. Vi kender de her kugle, runde, sorte bomber, de altid bruger i tegnefilm. Det er faktisk håndgranater. Beregnet til at tænde og kaste med. Man har bare ikke brugt dem særlig meget, for krigsførelsen har ikke rigtig passet til det. Der var ikke nogen sted, hvor det var naturligt at gøre det. Men lige pludselig, så står man med en krig, der foregår i et smalt hul nede i jorden. En af de håndgranater, tyskerne kigger på, det er den her, den klassiske stavgranat. Den er jo ikke meget anderledes end den, de bruger under 2. verdenskrig. Der er to punkter. Vi har en hage her, en lille krog. Det er sådan, så man kan hænge den fast i bæltet, og så kan man ellers pakke sig selv fuldstændig ind. Man har mange at tage. Og så er der udløsermekanismen. Det her er den allerførste model. Den her granat udløses, når man trækker i den her ring. Og så er der stemplet på den, at efter 5,5 sekunder, så siger det bang. Det er ikke nogen meget smart måde at gøre det på, for hvis man har den her hængende der, og løber igennem et tæt med gas, så er der en gren, der får fat i den der, og bang, siger det farvel, kammerat. Så man finder ret hurtigt ud af, at den skal lukkes ind, og der skal en kapsel på. Den kommer altså ret hurtigt, når vi kommer ind i første verden. Dem har man mange af. Man begynder simpelthen ud i frontlinjen og sy sandsække om, så man har de der poser, og kan simpelthen pakke sig selv til med håndgranater. Så er han rigtig godt rustet til at slås. Det her er et af de vigtigste våben. Og så har han selvfølgelig gasmasken. For gas er en af nyskabelserne under 1. verden. Den her gasmaske, det er den første, vi har, den såkaldte gummimaske. Den er lavet af lærred, der er gummieret, så det er nogenlunde lufttæt. Problemet er, at det her gummi, det har det med at tørre ud og sprække, hvis man går rundt i solen, og der kan blive temmelig varmt nede i Europa. Så har han fået stålhjælpen på hovedet. Det har man ikke i starten, men dog op i 1916. Man har et par klumrede forsøg, hvor man eksperimenterer lidt med stålhjelm, og der er forskellige grunde til, at det ikke er særlig smart. Men i 1916, der kommer så alle de klassiske hjelme. Tyskerne kommer med den der, den kalder man meget opfindsomt for en model M16. Man kalder den også for en kulskovl, fordi det ligner den, og også godt bruges til. Og den er ikke ny. Når man skal sidde og hitte på stålhjelm, så kigger man igen bagud, man kigger tilbage til middelalderen. Man finder den hjelmtype, der hedder en salat, og som er ganske udbredt i 1300- og 1400-tallet, og så laver man den i en moderne industriel design. Det er grundlæggende den samme hjelm. Stålhjelmen gør ham ikke usårlig. Det ganske der, det lægger ham ned, for det går durk igennem. Men nedfaldende murbrokker, væltende træer osv., der kan tage af, og et skud, der rammer lidt skævt, slår også af. Så det er altså noget, der gevaldigt øger soldaternes sikkerhed. Vi har en del beretninger om folks oplevelser, når de første gang får stålhjelme, så de er ret negative, for det er med tung at rive rundt på, og man får hovedpine af den.
Men man finder ret hurtigt ud af, at man får ikke lige så meget hovedpine, som hvis man ikke havde den på. Så den ender med at blive ret populær.